Hej og velkommen til Flemmings Lækkerier. Jeg skal lige sige, at jeg ved ikke, hvor god lyden er, fordi jeg ved ikke, om det blæser i mikrofonen. Men vi er ude ved grillen i dag, og det er faktisk ikke en opskrift. Det er mere et forsøg, jeg vil lave. For der skal grilles nogle lækre pølser, som jeg har fået fra Slagter Wortmann i Rødekro. Og der er 2 ringridder, der er 2 kæmpe frankfurter. Det er nogle ordentlige mobbedrenge. Men det, jeg gerne vil undersøge, det er, hvad sker der, hvis man ridser den ene og ikke ridser den anden? Altså, hvordan ser de ud? Er det kun et spørgsmål, om de ser pæne ud, eller skal de simpelthen ridses? Nogle mener jo ikke, man skal ridse en pølse. Og jeg ved, det er et religionsspørgsmål, så lad være med at starte en hed debat om det. Simpelthen bare et forsøg, jeg laver for at se, ser det godt ud, eller ser det ikke godt ud. Men lad os lige prøve at ridse dem. Se, den ene her, den ridser jeg sådan skråt. Eller jeg laver sådan et harlekin-agtigt mønster. Og det gør jeg ved så at ridse den anden vej. Og det gør jeg selvfølgelig på begge sider. Sådan. Og den anden frankfurter lader jeg selvfølgelig være med at ridse. Ellers var det jo ikke noget forsøg. Så gør vi det samme med ringridderen. Den ridser jeg så bare kun med et skråsnit. Først på den ene side, og så på den anden side. Så er de ridset, og så grillen er selvfølgelig varmet op herinde. Og så lægger vi krabanerne ind her. Sådan. Og så gør jeg det, at jeg lukker og lader dem få fred og ro lidt, og så om lidt skal vi have dem vendt. Ja, det slår mig lige, det faktisk er bedst, at vi kan holde øje med pølserne, så jeg åbner lige med det samme igen, og så lad os prøve at kigge, hvordan det går herinde. Den ridsede bagerst, og den ridsede bagerst også her, og så den ikke ridsede forrest. Jeg er lidt spændt på, hvordan de ender med at se ud. Vender vi den lige her, der kan man se, at den ridsede ringridder hedder den der. At den ridsede ringridder, den er begyndt at få lidt farve. Og her kan man også se sådan mønstret, der begynder at vise sig. Her er der jo så selvfølgelig ikke noget mønster. Jeg tror lige, vi lukker et øjeblik, så det lige kan blive ordentligt varme. Nu er det gået et minuts tid, sådan cirka, plus minus nogle sekunder, så prøver vi at kigge til dem igen. Ja, det er da ikke sådan, vi ikke kan følge med. Det er den onde lyme varmt. Den der synes jeg, der ser meget lækker ud med de der ridser der. Det jeg er bange for er jo, at den her kunne risikere at... Slukkede du? Den kører, eller hvad? Nå, okay. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Det jeg er bange for er, at man kan risikere, at den her, den flækker. Den der ikke er ridset. Og jeg synes jo, det er pænere, at det er mig, der bestemmer, hvor den skal flække henne, og ikke pølsen. Nu lukker vi lige lidt igen. Så jeg kan høre, de ligger og snakker herinde. Men ikke noget, vi ikke har styr på. Jeg begynder at få lidt mere farve nu. Det jeg plejer at gøre, og der kender man jo selv bedst sin grill, men det jeg plejer at gøre, det er faktisk at lægge dem på den anden led, når de har fået lidt kulør sådan her. Fordi så får de en mere jævn farve, synes jeg. Det kan godt være, at din grill den varmer jævnt over det hele. Det burde den her egentlig også gøre, men det gør den altså ikke. Men det er jo lige meget, når bare man ved det, så sker der ikke noget ved det. Vi vender lige en gang mere. Ja, nu begynder den der over der i hvert fald at få lidt farve. Se, nu begynder den her at flække. Jeg ved ikke, om det er nemt at se. Den flækker en lille smule i skinnet, og det gør den så på langs. Det er nok svært at undgå, når man griller den. Men nu får de lige et øjeblik mere sådan her, og så lægger jeg dem på den anden led, fordi vi skal også have grillet ryggen og sådan noget. Jeg kan godt lide, at den bliver grillet hele vejen rundt.
De snakker lystigt herinde, og nu skal vi lige... det er ikke, at jeg forstår, hvad pølserne siger, men se nu her. Jamen, den kommer jo altså til at flække lidt. Det gør den anden her så ikke. Ja, det gør den jo, der hvor jeg har bedt den om at flække, og det er jo fint nok. Nu prøver vi så lige at lægge dem på den anden led. Det kan godt være, at jeg faktisk skal gøre sådan her, fordi de her er jo så lange, at jeg ved snart ikke, om de kan ligge på grillen. Jeg skal lige have den her derovre. Så får jeg lige et øjeblik sådan her. Altså, jeg ved godt, hvad jeg synes, der er kønnest. Det er da den, der flækker der, hvor jeg har valgt det. Men de smager... Altså, jeg er faktisk ret sikker på, at de smager nøjagtigt lige den. Men det handler også om, at det ser lidt lækkert ud, hvis man nu skal have gæster til grill, ikke? Så er det, at jeg lægger dem op på ryggen, så de også lige kan få lidt farve deromme. Jeg ved egentlig ikke, om en pølse den har en ryg, men altså, kan vi ikke blive enige om, at det der så er maven, og så det andet ryggen? Så snakker vi om det samme. De får lige et øjeblik i fred og ro. De skal også have lidt privatliv. Ja, det er altså meget, meget varmt at stå her i sort jakke og grille. Normalt vil jeg måske bare stå i undertrøje og ligne sådan en australsk trucker eller sådan noget, men jeg synes alligevel, det skal se lidt appetitligt ud, når jeg nu ser de her videoer. Ikke? Men som vi siger hernede, de fede må svede, og de tykke går i skyg. Jeg kan så ikke gå i skyg, fordi grillen den står herude. Men lad os prøve at kigge til pølserne i hvert fald. Så kunne vi jo lige se, om de kunne få lidt på maven også. Se, der er fået en fin kulør på ryggen her. Det er ikke helt tumpe da. Nu får jeg lige et øjebliks fred og ro igen. Så skal vi snart spise. Nu har de så fået farve både på maven, eller det håber jeg. Jo, se der, hvor lækkert. Og lad os nu lige køre forsøget her hele vejen igennem. Den er blevet fin, den her. Det er den også. Se, nu lægger jeg dem herover, hvor der ikke er så meget varme, eller der er faktisk ikke noget varme. Der er kun det indirekte varme. Men her har vi en ringrider, der er ridset, og en, der har styret det selv. Her synes jeg faktisk, den her ser da også lækker ud. Så det er vist mere et spørgsmål om man vil have magten over pølsen eller ikke vil, som man siger. Her har vi den her kæmpe Frankfurt, den er delen brølme også stor. Det er godt nok varmt at stå derovre, men man kan se, den her er ridset flot. Det er meget varmt i den grill her. Den der er ridset flot, og den her er jo flækket lidt. Jeg ved, altså det er meget en smagssag, men lad os nu sige, at nu er forsøget da i hvert fald gjort. Nu skal de holde sig varme. Skal jeg lige varme nogle brød, det gør jeg på grillen. Og så har jeg faktisk også lavet lidt kartoffelsalat, og der kan man jo selv vælge, om man vil have brød og sennep og ketchup, eller om man vil have kartoffelsalat, eller om man vil have det hele. Det kan man jo også gøre. Det står en lidt frit for. Men her kan I hvert fald se, hvordan det ser ud, da det er blevet anrettet. Der har vi jo, jeg har valgt den ridsede, fordi nu var det jo det ligesom gik på. Og det er i begge tilfælde både med ringrideren, men også med frankfurteren. Så ja, normalt vil jeg sige, at opskriften er hernede under. Det er den altså ikke, for der er ikke nogen opskrift. Det er jo bare en fremgangsmåde. Vi kan kalde det en forsøgsvideo. I hvert fald så har vi grillet, og lige om lidt så min arm også nok. Så vi stopper optagelsen her, så vil jeg sige, husk lige at give mig et like. Kom gerne med en kommentar. Det kan være, der er noget andet, vi skal forsøge os med. Og ellers så følg mig både på Facebook og Instagram. Men også her på YouTube. Tak fordi du kiggede med.